Hvad gjorde du, når du meldte dig syg? Jamen altså, så kunne jeg, altså jeg snakkede med mine forældre om morgenen, så påstod jeg ikke havde det godt, eller jeg havde hovedpine, eller jeg havde kastet op, eller jamen, det ene eller det andet. Jeg ville bare undgå alt for at komme i skole i en periode, altså jeg havde det virkelig så dårligt. Og altså lærerne på min første skole, jamen, de var da også lidt bekymrede for det, men de vidste godt, at jeg blev mobbet, men de gjorde ingenting ved det. Til samtlige forældresamtaler, jamen, det var hele jo fint, altså der var ingenting der. Og da jeg så endelig flyttede, der fandt de jo så ud af hvorfor, og så kunne de jo godt se, jamen, jeg havde jo været en del syg og så videre, og da jeg så fortalte hvorfor, jamen, så gik det bare som om, det gik lys op for dem, at det var måske ikke så heldigt den skolegang, jeg havde haft, at de ikke havde gjort noget ved det. Altså, selv når jeg var kommet i skole om morgenen, jamen, så kunne jeg finde på at påstå, at jeg var syg også der, fordi jeg gad bare ikke de skolekammerater der. Jeg kunne bare ikke med dem, for jeg vidste, det var rent helvede for mig at skulle være der en hel dag. Altså, jeg vidste godt, det var 6 timer, men det er 6 lange timer, når du ved, det er rent helvede, du skal igennem hver dag, ud og ind. Altså, så gider man bare ikke.